ude på tur i natur. I dag skal vi ud og sætte par dronninger til. Vi har lavet nogle små familier her fra, hvornår var det? Så det var sidste weekend cirka. Og så har vi så par dronninger, egen avl til de her små familier. Så vi skal lige rundt og rydde dem for dronningeceller. Og vi skal lige kigge op på en bifamilie, hvor jeg er lidt usikker på, om jeg har fået dronningen med i en aflæggeren. Men ja, hvis der er dronningeceller, så er de højst sandsynligvis uden dronning. I hvert fald lige aflæggerne her, jeg har lavet. Og så, ja, så skal de lige have en bedre madpakke, og ja, så går det nok til en gang, skal man se. Så du vil lige prøve at kigge med. Ja. Her der har vi en pollentavle. Og her på den anden side, der har vi dronningecellerne. Så det er et tegn på, at de er totalt dronningeløse, når de vælger at lave så mange. Vi støder nok på flere. Så man kan jo bare lade dem krybe ud, og så de selv parer sig og så videre. Men vi har lavet egen dronninger, så er vi sådan lidt mere sikre på, at vi ved, hvad det er for noget. De er godt nok friparret, så vi kan ikke være sådan helt 100% sikre. Men vi tager lige en til her. Hvor skal vi lige bierne af? Og her der er ikke noget at se. Der er kun det yngel her, og det er ved at krybe. Der er lige en der er på vej ud. Så det er jo fint nok. Vi lige får fyldt kassen lidt op. Dronningsel. Gelé Royal at se derinde, der ligger larmen. Men ej, det går ikke, venner. Kigger vi lige den her. Der var en der. Her var to. Her har vi dronningen. Det er hende, der går hen med den hvide prik. Og hvis I til næste år, eller kommer til at mangle en par dronning, så går du lige ind på Ryges Bigård. Så kan vi altid lige sende en til jer. Så får den lige en madpakke og et stykke plastik, så de ikke bygger låget fuldstændig helt til. Og så skal vi lige forbi her igen på et tidspunkt og lige tjekke, at dronningen hun er krogen ud og er begyndt at lægge æg heri. Det er sat med træls, hvis de slår hende ihjel. Så vi finder lige en madpakke. Det er også ved at frokost i. 2,5 kilo Abefonda. Holder vi lige hul i. Så vender vi lige hullet dernede, sådan at bierne de kan komme op. Man kan lige lægge hullet mere over bag lidt. Så har vi lige et stykke plastik. Det er godt nok beregnet til opstablingsstaderne. Men det går.
Og så kan jeg godt lide at skrive på plastikken eller på dækpladen, hvad det er, man har til at gå hernede i kassen. Om det er en dronningesæl, man selv har lavet, eller om det er en dronning fra sidste år, og hvad farve det lige er. Så vi kører videre til næste kasse. Så har vi den næste her. Ja, det er bare fordi, at foderrummet her ved siden af, det er utæt. A box of bees. Så, men vi dykker lige ned i. Det er samme princip. Det er en aflægger, jeg har lavet, hvis at man har en familie for mig, eller en familie, der sådan lige har lidt temperament, så kan jeg godt finde på bare at splitte den af i en masse stykker, og så bare dele den ud i aflæggerkasser. Der er også nogle aflægger, jeg har lavet fra foråret. De var blevet så store, at de skulle over i en 10-rammers kasse. Der er en opstatningsstade. Men så var jeg lige rundt for at mærke dronningeren. Det er nogen, jeg har lavet med dronningesæller. Så var jeg lige rundt og mærke dronningen ud. Og så tog jeg lige et par tavler fra dem. Det var sådan en 6-rammers her. Så tog jeg lige en yngeltavle, så flyttede over i sådan en kasse her. Og det er jo bare lige en 4, 5, 6 småfamilie, man lige skal tjekke igennem, og så regner der med, at de kan blive i kassen vinteren over, uden at springe ind i luften. Men ja, og så tog jeg så lige at lave de her småfamilier. Og så nu er vi så rundt på den dronning i et dag. Dronningesæller. Så har vi altså ikke lige noget at bruge til. Og det her, det er jo sådan en dejlig klassisk eksempel på en tavle. Der har vi yngeltavlen, alle de her små brune pletter her. Og så kommer honningen så heroppe omkring. Og hvis man så forestiller sig, at der har været bygget neden rundt. Jeg ved ikke, om det er bedre at se her. At det her, det er toppen. Toppen af ynglen, hvis du har den til at gå i 2 kasser mange gange. Og så kommer resten af ynglen kommer hernede, hvis de nu har gået på 20, altså 2 kasser. I et opsætningsstade. Og så honningen bliver så bare skubbet op ovenud der. Så, men det her, det ser dejligt ud.
så de er satans sten her. Når jeg har 2 sten til at lægge på en kasse, så er det sådan lige en kasse, man skal, ja i det her tilfælde, den bigår her, så er det 2 sten. Så er det de kasser, jeg skulle have sat en dronning til, eller det kan også være, at vi møder en kasse, hvor vi lige har en eller anden problemstilling, vi lige skal tage os af på et tidspunkt. Så også mange gange de 2 sten, så ved man, men de skal være lidt ops på den. Så, men ja, der er jo, hvis du spørger 2 biavler, så er der jo 3 meninger. Så skal vi lige over have taget den kasse derover. Det var den her familie, jeg har lavet en aflægger fra, hvor jeg ikke sådan lige gjorde mig så meget umage med lige at finde dronningen. Men alle de kasser, jeg har stødt på med aflæggere, der har ikke været antræk til, at dronningen skulle være i dem. Så vi bladrer lige den her igennem, og så ser vi lige, hvad vi finder. Nå, må vi se. Jeg har ingen idé om, hvad vi skal forvente her. Ja. Det var jo sådan, det var. Så har jeg jo en eller anden idé om, der skal gå en dronning hernede. Kunstavle. En udbygget kunstavle. En gammel fodertavle. Så er man ikke på meget lys. Kæft, mand. Man har fandme lov at være heldig en gang imellem. Den går lige der. Lige der. Så er jeg lige ved med at følge med her. Går hun herover. Så det var mere en held end forstand. Så har jeg lige puttet den her ned i. Så skal vi lige have mærket hende hvid. Det var en dronningesælle. En dronningesælle, jeg lavede der i det tidlige forår. Ja, for satan, man. Prøv lige at se en yngleplade. Og der er blå bukser deroppe, og der er gule bukser hernede.
Ja, men ved du hvad? Ved du hvad? Vi pakker lige det her sammen. Så har jeg lige sådan bedre ud. Tush. Vi lige marker hende med. Hun er der godt nok en bedre aktiv en. Det må vi se. Skal bare lige tørre. Ja. Så lægger vi lige det her på igen. Det var dejligt. Dejligt. Så skriver vi også lige heroppe. Der står jeg lige skulle tjekke en dronning. Hvad skulle vi lige ud? Så skriver vi bare lige hvid dronning. Og det er en af mine egne ryge. En hvid ryge. Ja. Lov. Så har jeg jo så en parret dronning tilbage. Men der tror jeg, vi lige kører ud til en anden bigård. Ikke så langt herfra. Og så lige sætter hende i en kasse. Fordi der kan sgu ikke lige finde ud af, hvad der var galt. Så det gør vi sgu lige. Så kan vi det lige forsøge. Ja. Der er sgu ikke andet for. Så